Ej, jeg bliver nødt til at gå over i solen. Vi starter sgu lige videoen ud med at have shorts og mine blegestinger, der kommer på skærmen. Det er længe siden, jeg har lavet en video. Jeg har gået i lang tid og vil rigtig gerne lave en video, men har bare ikke fået taget mig sammen. Og nu var jeg sådan, nu gør jeg det simpelthen, fordi det er bare alt for lang tid siden, og savner rigtig meget det der med at vlogge og hygge med et kamera. Det er nogle måneder senere, meget senere, end hvad jeg sådan lige havde regnet med, at jeg skulle filme. Jeg har ikke været på YouTube eller haft mit kamera op af æsken, skulle jeg til at sige, i nogle måneder nu. Og det har føltes så underligt, fordi at jeg har virkelig savnet det, men jeg har også virkelig sådan haft nyt ikke at skulle have det her kamera med mig hele tiden, og det der med at huske at give en opdatering og filme alt, hvad man sådan laver og de her ting her. Men det er jo det handler om. Og det er også derfor, jeg sådan savner det på en eller anden måde. Men jeg har virkelig kunne mærke, at det har været så dejligt at bare gøre, hvad jeg har haft lyst til, og ikke tænke over at skulle have det her kamera her med, for at skulle filme sådan, nu spiser jeg det her, nu mødes jeg med hende her, og nu er jeg til træning, og nu er jeg det ene og det andet og det tredje. Så det er sådan lidt med to følelser i kroppen, at jeg laver den her video her, fordi at det har virkelig været så rart ikke at skulle tænke på den måde der, som jeg lige har talt om. Men lad det være ved det. Nu, som I kan se, så sidder jeg her i bilen og skal faktisk på arbejde. Jeg får ikke filmet så sindssygt meget i dag, men jeg havde bare sådan lysten og broen for at tage frem og starte videoen i hvert fald, fordi at i morgen, der tænker jeg at gå lidt mere bananas i forhold til at filme, fordi der har jeg også lidt mere fri og kan gøre nogle andre ting. Jeg kunne simpelthen ikke sove så længe i dag, så jeg vågnede cirka klokken lidt i 8, og så lå jeg lige og scrollede i et kvarter, og så tog jeg mig simpelthen sammen til at være sådan, Mikkel, nu tager du løbetøj på, og så løber du en tur. Så det gjorde jeg. Fik løbet sådan cirka 2 kilometer, og så fandt jeg en bænk i solen, og fik lige lavet nogle øvelser der, og gik lige lidt bananas, fordi nu var jeg sådan, vi starter lige en ny uge lidt bedre ud, end hvad vi sådan plejer at gøre, hvor jeg egentlig bare tager det ret chill, og ligger i min seng og scroller i lang tid. Så nu kan jeg bare lige mærke, at jeg bliver nødt til at gøre noget andet. Med det sagt, så kan jeg også fortælle, at efter min sidste video, tror jeg har lavet, hvor jeg snakker noget om noget træning, og at jeg er inde i sådan en lidt dårlig periode, og de her ting her. Jeg føler lidt, det begynder lidt at vende nu. Jeg kunne godt bruge lidt mere, men starten på det hele i hvert fald er, at jeg har fået mig en personlig træner, så jeg træner 1 gang om ugen ved ham. Så der er jeg startet, og er sindssygt glad for det, og så holder jeg jo stadigvæk min træning ved lige i forhold til at undervise ned på efterskolen og på Gårdbo Dans. Så nu har jeg så også besluttet mig for, at jeg skal begynde at træne lidt mere i mit eget fitnesscenter, hvor jeg kan bygge mig selv ind, og spare for mig selv. Så det skal jeg også lige have taget mig sammen til. Så er der ikke så meget andet at fortælle, end jeg for 2 uger siden har været i Polen sammen med efterskolen, mit arbejde, hvor jeg var nede i 5 dage. Jeg kan faktisk ikke huske det. Vi kørte derned om søndagen, var der om mandagen, sent mandag. Tog hjem torsdag aften, var hjemme tidlig sådan formiddag fredag. Så vi har jo haft 5-4 nætter dernede i hvert fald. Og har oplevet nogle forskellige ting. Saltmine, og vi har set en koncentrationslejr, og set byen, og vi har set en gammel by, og vi har shoppet og genbrugsshoppet, og der er sket nogle ting dernede. Og så har vi også danset dernede. Og det var faktisk rigtig nice. Det var 2 gode timer sammen med danselinjen. Så det har jeg også fået oplevet. Og så har jeg lige været en tur i Aarhus og Horsens. Aarhus med familie i Middelfart, hvor at jeg var så heldig at lave et samarbejde med Clever. Men fordi at vi ikke lige havde bilen en weekend, så havde jeg kontaktet Clever i forhold til et samarbejde, og der var de sådan, det kan vi godt finde ud af. Og så havde vi lånt deres minibus, og det var mega fed tur til Aarhus, plus at den bil der, den var jo så fed at køre i, virkelig. Altså jeg håber så meget, at jeg skal lave et samarbejde igen med dem. Men det må tiden jo vise. Jeg kan ikke rigtig sådan sige, eller jeg kan i hvert fald håbe og krydse og alt, hvad jeg sådan kan i forhold til det. Når jeg får lidt stress nu, fordi nu er der 20 minutter til, at jeg skal være på arbejde, og det tager 20 minutter herfra at køre derned, så jeg kan ikke snakke mere nu. Men ikke mere snak. Vi ses om 2 sekunder for jer, og så filmer jeg igen i morgen. Nu har jeg fået fri, og nu skal jeg hjem. Klokken den er 9:31, og jeg har lige haft et møde, inden jeg kunne få fri. Jeg gad faktisk godt lidt at se, om jeg kunne blive klippet i dag, fordi mit hår ligner pis og lort. Vi ses bare om ikke så forfærdelig lang tid.
Bandit. Den vil jeg da drikke nu. Skål. Så røg den ned. Nu kører jeg til København, og så giver jeg en opdatering, når jeg er hjemme. Og så kan jeg også se, at jeg har én streg på kameraet nu, så nu skal det så også lades. Så det er jo perfekt til den her vlog, som jeg havde tænkt at filme over flere dage. Nu har jeg været hjemme og stillet tingene, og nu skal jeg faktisk bare ud af døren igen. Og så skal jeg skal på Frederiksberg og træne med Astrid. Så der vil jeg tage hen nu. Jeg får faktisk en lille smule stress, for jeg skal være derhen om 20 minutter. Jeg ved ikke helt, om jeg kan nå det. Det skal jeg i hvert fald. Jeg nåede det sgu til tiden. Jeg var her 1 minut lige inden. Så nu venter jeg bare lige på, at Astrid hun kommer. Forhåbentlig er hun her om 2-3 minutter. Så kunne Superstjernen skulle være her. Hej Superstjernen! Jeg skal lige passe med at blive kørt over for mig. Hej Peter. Hold kæft, det er varmt, mand. Det er dejligt. Jeg er godt pakket ind her. Ja, du har alt for meget tøj på. Tykke kluns. Tykke bukser og det hele, og læderjakke. Jeg er helt dårlig. Jeg bliver helt dårlig. Puha. Så er der picnic. Så er der picnic. Så er vi fandme blevet done. Ja, det var meget seriøst. Ej, hold kæft, Ej, vi var gode. Men hold kæft. Grint halvdelen af tiden. Vi kan fandme ikke tage det seriøst. Ej, det er vores første træning sammen, det kan vi lige sige. Ja, vi skal lige have det der fis og ballade overstået, Ja. ikke? Så bliver det altså også Ej, jeg synes, serious. at vi kom i gang, måske nok mere halvvejs inden. Så var vi lidt mere seriøse. Ja. Men det var fandme også, fordi der var fandme mange sjove ting deroppe. Folk, de sparede ikke på lydene. Nej, det gjorde de fandme ikke. De gav den gas. Det var sådan mærkeligt. Og så... Nej, hvad sagde han? Hvad fanden Jeg har ikke foregår? hørt noget lignende. Altså, folk kan da sagtens lave lyder der, men jeg kan ikke tage det seriøst. Så bliver jeg hyldet ud af den. Okay. Nå, vi fik da trænet lidt baller, og vi fik trænet mave, og vi fik også lidt trænet arme. Altså mest baller. Ja, det vil jeg også sige. Der var godt pres på. Der var godt gas. Ja. Godt, Tutter. Over and out. Tak for i dag. Nu vil vi sidde her i solen og nyde den lidt. Ja, lidt tan. Jeg kan bare ikke have det. Men jeg er også meget blufærdig, så jeg står meget sådan og holder mig til af det hele. Og der er bare ikke noget at holde til, men altså sådan, jeg får det så akavet. Og så også fordi, at var der så mange? Altså, jeg var derinde sammen med 2 andre, og så lige pludselig kommer der en helt bande derinde, følte det nærmest. Og så stod de og flexede, og de havde jo lige været op og været det er totalt... altså også noget andet end i drenge. Nej. Og så kunne jeg høre en, der var i bad, og var sådan, ej, de står sikkert 4 derude, så skal jeg stå og vente og holde for popoen og det hele. Men så kommer han ud, så står han bare helt alene, og han står på ryggen til, så der var jo ikke noget. Hvorfor siger du aldrig, at jeg har så klattet fucking hår? Fordi det har du fucking hele tiden, og jeg skal jo ikke sætte det for dig. Og det skal jeg i morgen, det skal jeg. Jeg lavede den her med kettlebell. Og så sad jeg på en stol, eller på den der... Og så blev jeg irriteret, fordi jeg havde sagt til mig selv, at jeg gerne ville filme i går og i dag, og sådan se hen over ugen. Og mandag kunne jeg ikke rigtig filme, for der var jeg på arbejde. Så i dag prøvede jeg lidt sammen med Astrid, og så faldt jeg af, fordi jeg skulle hen og mødes med Jule, og se hendes lille baby. Og nu filmer jeg først nu igen. Er du med op? Ja, meget gerne. Op og spise i fældeparken. Is på vej hjem. Hov, hov. And nuts.